Hej, jeg hedder Thomas, og velkommen til Elgiganten. Elgiganten er en virksomhed, der sælger forbrugerelektronik og hårde hvidevarer, og det blev etableret i 1996. Elgiganten har ca. 2.000 medarbejdere, og nu synes jeg, vi skal gå og kigge igennem butikken, hvor jeg vil møde to af dem. Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om markedet. Ja. Og Elgiganten er jo markedsleder på markedet, og der vi har den største markedsandel. Og vi dækker det behov alt fra elektronik til hårde hvidevarer. Før i tiden havde vi ikke lige så stor konkurrence, men da Power har åbnet deres to varehus, så har vi som Elgiganten blevet nødt til at fokusere mere på vores sales promotion end før. Fedt. Jeg synes, vi skal gå hen og høre en anden medarbejder om noget med sales promotion. Ja, det var det rene guldkorn. Tak for det. Og Elgiganten har jo rigtig mange stærke konkurrenter. Derfor er det også vigtigt ligesom at se på deres promotion, altså hvordan de promoverer sig selv. Og derfor har vi tænkt os at gå over og snakke med en medarbejder om, hvad vi ligesom gør for altså vores sales promotion. Og hvad vi gør for kunderne for at skabe mere kundetilfredshed. Følg med. Hvad fanden laver han? Hold bare lige pause, ikke? Ja. Hej, hvor er han? Ja, kan du fortælle os lidt om sales promotion? Ja, så skal jeg nok forklare dig noget om sales promotion. Og som du ved, så sales promotion, der er der sådan en del aktiviteter. Og ja, under det, så er der det der hedder consumer promotion. Det er, når de der aktiviteter henvender sig direkte til forbrugeren. Det kalder vi for consumer promotion. Og som du nok ved, så kører vi et event, altså et åbningstilbud i Herlev, i vores nye lager, hvor vi... Jeg har offentliggjort 10 produkter, som vi gerne vil sælge, og der er også pris på 1 krone stykket. Og det her til formål, det er at øge kendskabet, altså der er åbnet nyt lag her, og det er derfor, vi har valgt at køre den kampagne. Og derudover, så vil vi gerne skabe præference for kunderne, altså de skal præferere Elgiganten frem for Power. Og ja, så er der også noget med omsætning, med at vi gerne vil øge omsætning i og med, at vi kører den kampagne. Og ja, selvfølgelig, altså det er, at de skal præferere vores virksomhed frem for Power, som vi er åbnet over for. Så der er en del konkurrence der. Okay, tak for det. Ja, vær så lidt. Kom, lad os prøve at se, om vi kan finde nogle kunder, som ligesom kan fortælle os af noget erfaring om det her sales promotion. Se om de kan finde nogle gode tilbud. Det var op til vores slogan. Vi vil være billigst. Nej, jeg kan se, der er en kunde der ved Elgiganten. Lad os prøve at tage en snak med ham. Hej. Hej. Jeg kan se, du har været i Elgiganten. Ja. Hvad ser du til de billige priser? Jamen, jeg er super glad for det. Jeg synes bare, det har været super billigt. Jeg har lige været heroppe i Fields og købt nogle af jeres produkter. Og synes virkelig, I lever op til jeres slogan med, at vi vil være billigst. Så jeg har fået købt 4 poser. Men hvis du kan lide de her priser, så synes jeg, du skal tage ud til vores event ude i Herlev, hvor du kan få en iPhone til bare 1 krone. Det er 1 krone? Hvordan kan I tjene penge på det? Det er i forbindelse med vores consumer promotion, hvor vi gerne vil skabe god kundetilfredshed. Så har vi simpelthen valgt at køre et event, hvor at, man kan få en iPhone til 1 krone. Blandt andet også nogle andre produkter. Og det er på grund af den stærke konkurrence, der kommer på det seneste, så har vi valgt, at vi skal gøre et eller andet for ligesom at beholde loyaliteten hos vores kunder. Jeg må afsted nu. Jamen, der er jo endnu en tilfreds kunde. Dejligt at se nogle tilfredse kunder. Og det var sådan det hele for i dag. Tak fordi I gad at se med. Kom nu til Herlev og få en fucking iPhone for 1 krone. Ja, hvad gør man ikke for en iPhone?